Nu skal så. Okay, nu skal vi stop på træet. Løb. Åh, shit. Hvordan kommer jeg op på træet? Ja. Shit, det er svært. Jeg gør altid meget. Springe, jeg kommer. Jeg croucher bare, så går jeg helt ud, så hopper jeg bare. Hey, der kommer en hjælp. Og så fik jeg skud ned. Død. Hvad er det? Fuck, nu kan jeg ikke mere. Død med dig, easy. Efter jeg så jeg gør det, så bliver jeg bare forhekset af at være dum. Ja. Det er rigtigt nok, du. Jeg kan passe på. Pas på! Åh, shit! Mit gun er der. Han er kun Kom on, Rasmus! Rasmus! Skynd dig! Skynd dig! shit! Drenge! Han er så klam! Det var bare så klamt, det der forspil. Du kunne bare se det. Jeg overlevede. Alle ham der soven der, han er der. Oh my god, den force field, man. Fuck, Lokke. Jeg har kun et halvt liv. Fuck him. Lokke. Jeg har et halvt liv. Crouch. Jeg har et fucking halvt liv. Der ligger et hoved herovre. Tag det. Yeah. Hey, Åh. Rasmus, jeg har smerte. Goddamn, Bobby. Oh my god, det er ham der Will, det er hackeren. Fuck, der er en, der har god apples. Kill. Lokke, hvad kan crouch? Hallo. Oh my god, ham der Willy går. Ej, der er nogle syge der. Ja, det ved jeg godt, jeg kan se hans bobler herfra. Jeg hjælper dig lige. Jeg kan se ham. Der. Ej, hvad? Han var der, hvor jeg løb. Burn Will. Jeg kigger efter ham. Han kommer igen. Watch out, guys. Watch out. Han kommer med et sværd. Hvem er det? Ham der syge, han gik der. Fik han vand? Nej, hvad fanden snakker du om? Hvad har den synlig der? Fuck. Jeg er bange. Jeg er bange for, han kommer. Slå! Jeg fandt ham. Jeg bliver ved med at slå lige frem. Hvor fanden teleporter jeg? Nå, det er de Oh shit! Oscar! Han kommer ud, vi så det. Fuck, han er ulækker. Du skulle bare slå ned mod stien. Nej, han er klam. Er der andre, der skal have et stensvær? Jeg kan se ham. Han er på vej på stien. Han Han var der. Så der kommer en bag dig. Oh shit. Hvor er han hen? Han er der. Alle støjer bobber. Oh my god, der er to. Der er en, der var to. Der er to. Jeg nakker ham. Nej, det gør jeg ikke. Jeg dør. Der er to. Jeg fik skadet ham. Shit, jeg fik mange ting der. Jeg fik op. Rasmus, Faggot. Jeg slog også efter dig. Oscar. Der er Boba Fett! Det er ham med pots. Jeg fik en potsene. Pas på! Jeg skal ind. Jeg er lige goddamn, Bobby. Potions pop nu syg. Dude. Jamen, jeg havde sgu da sat den ind i min anden til. Nej! Jeg kan godt lide, at han bare laver Leroy. Jeg kan godt lide, at han bare laver Leroy og bare hoppe ud med alle de der. Bag dig! Fuck, shit. Jeg kan se bobsene. What the bobsene? Jeg kan se bobs. Og skal jeg stille mig over i hjørnet. Niklas, skal du væk? Når I kan se ham, Niklas, når du kan se ham, så kaster du family potion. Jeg dræbte faktisk en. Ja, jeg er ligeglad, mor. Shit, bro. Fucking hell. Men jeg dræbte ham der person der. Og så der, hvor det jeg gjorde det, så fik jeg... Ja. Jeg havde kun et halvt liv tilbage. I wanted that. Jeg kan godt lide, at der er ingen, der tør at komme herud til, og så er vi bare stige. Og de her endda var organiserede diamond. Let's go! Jeg kan godt lide ud af alle dem der, så kommer Rasmus bare ud. Ja. Hej. Det er fordi, at de gider ikke nakke os. Sådan nogle små noobs gider de ikke nakke. Pludselig vi alle sammen har bare stenser. Jamen, det er ham der, Kristoffer der. Ham der, den grønne der, han... Der kom! Nej, han er dårlig, han har ikke. Jeg har mega mange af de her skadelige potions, så når han kommer, godt skælper. Og kaste dem alle. Ned grønnen til dem. Shit, han har en giftpotion, han har gift. Oh my god. Egentlig bedst, shit, de er mange nede under jorden, de er 4 mand. Nu bliver de bare klæret, en efter en. Ham der Markus der. Så skal jeg lige lade dig optifine på. Optifine. Aldrig flying. The hacks is real. Jeg har målt til Polen.
Jeg kan se den der. Ja, det var en Steve. Oh shit! Boom, cleared! Han kaster en gift! Oj! Nej, Niklas! Niklas er ramt. Beep, beep. Hallo, vi skal bare spamme ham med gift med damage potion, så dør Ja, han. kom nu, Niklas. Pas på! Oh shit. Nej, Jeg kan godt lide, det kun af dem, der bliver ramt. Ja. Damn, Bobby, Niklas. Niklas, du skal altså spamme ham med, du skal spamme ham med det. Okay, du får 2 her. Du får 2 her. Tak. Og så kan du splash. Så skal du nok ikke tage dem. Så igen. Han kommer! Men jeg har seriøst ikke fundet nogen. I'm gonna save from it! Kom Han nu, kommer! Niklas, det er din tur, kast! Kast! Der er nok graneder! Ej, det er mand! Du er tæt på. Jeg kommer nok ikke. Han kaster lige præcis en fucking skadepotion. Oh shit. Oh shit. Nej, Rasmus! Sygt gear. Ah, Jeg fik det så. Jamen, så døde jeg, så... Der er en mand oppe i slottet. Åh, drenge! Jeg kommer. Fix hack them, my guy. Han Jeg fik ham! I kunne godt lige have advaret mig om det der. Fik du diamant? Han siger, du hacker, Oscar. Hvad fik du? Hvordan dræbte du ham? Bare sådan. Bare med at slå eller kaste et splash på ham. Oscar. Ham der Boba Fett er der. Drenge, shit, jeg har godt gear. Fik du diamond-rustning? Ja, jeg fik diamond-rustning. Hej, venner. Det var en godt gear. Hallo! I skal fandme protect mig, jeg er i gang med at rydde op i alt mit gear. My god, jeg lægger mega meget lige nu. Jeg er bare ikke det der. Jeg er i gang med at rydde op i alt mit gear. Det triste er bare, jeg går altså i home, jeg går i home med resten. Sådan der. Kom nu. Oh my god, jeg kan ikke engang klare til at dreje skærmen. Åh, han kommer ind. Ja, jeg kan ikke. Få for andre. Din bitch, don't do that. Åh, pas på ham, der sover. Oh. Oh shit. Pas på, Oscar. Oh fuck, jeg fik mig en svær. Hvad er det der rustning upgraded i? Ah. Det der diamond rustning upgraded i? IV. Hey, der nu. Jeg fik også Oh et, shit! jeg fik også et sharp 3 under breaking 3 svær. Shit. Ja. Men det er ham der Soren. Hvad? Det er ham der Soren. Nej. Jeg har kun OP ting i min ender chest nu. Åh nej, hackeren kommer. Du kan ikke bare komme. Den prøver jeg heller ikke på. Han kommer! Jeg er en mega idé, vi skal bare lave mega banks. Jeg var ved at blive nakket af ham. Så han kommer her. Vi skulle lige have... Shit. Nej, Rasmus. Jeg prøver at hjælpe dig med det. Kan jeg godt få et stensvær? Jeg kan godt lide, at vi bare nakker dem alle. Jeg kan godt lide at nakke ham.